Hej og velkommen til den her kort gennemgang, hvor jeg lige vil gennemgå PrivateGPT, både på vores frontend og vores backend, så I kan komme i gang med at løse nogle af jeres opgaver. Jeg vil starte ud med at vise jer vores frontend her, hvor det er, at brugeren ligesom kommer ind til at starte med, og medarbejderen ligesom kan få hjælp af AI'en til de forskellige opgaver, der skulle være. Det ligner hvilken som helst anden form for chatbot, som I måske har stødt på, hvor I har mulighed for at skrive en kommando ned i bunden her. I har mulighed for at vælge de forskellige AI's I gerne vil arbejde med, og jeg har mulighed for at tilgå nogle af de tidligere chats, der har været. Eksempelvis, hvis vi nu skulle i gang med at lave et mødereferat, så kunne jeg vælge vores Meeting Notes template her, som er lavet til at skulle kigge igennem lydfiler og lave et mødereferat ud på det. Så kan jeg ved plusset her klikke på Record Audio, og derfra bede den om at lave et mødereferat ud på det her. Jeg har taget et lille eksempel med til her, så I kan se, hvordan det ser ud i sådan rent praktisk. Her har jeg lavet en lydvideo og bedt den om at lave et mødereferat ved brug af det, der hedder Artifacts. Artifacts er den her, der kommer frem her, og bjælken herovre i siden, hvor jeg ligesom kan tilgå og redigere i det dokument, jeg arbejder i. Det kan eksempelvis være, at jeg gerne vil ændre datoen til den 8. Bum, så kan I se, at AI'en faktisk går i gang med at redigere det her inde i dokumentet, hvilket gør det super smart. I hjørnet har vi også mulighed for at tilgå de forskellige workspaces, vi har. Eksempelvis har vi vores General Tools, som er de generelle værktøjer, vi giver med fra start af, som eksempelvis Meeting Notes, System Prompt Builder, Translator og de forskellige GPT-versioner. Udover det har vi de forskellige workspaces her i siderne, som for eksempel hvis vi laver en til HR, og vi laver en til salg og marketing osv. De her workspaces er også dem, vi kan give specifik adgang til medarbejdere. Så eksempelvis, hvis vi gerne vil have nogle medarbejdere, der har adgang til HR, som ikke har adgang til salg osv. Og på den måde kan vi ligesom indgrænse, hvilke brugere, der kommer over i hvilket områder af det. Men eksempelvis, hvis vi gerne vil ind i System Prompt Builderen, så klikker vi jo bare der. Og hvis vi så gerne vil skifte workspace, så kan vi både klikke op i hjørnet, som jeg viste, eller vi kan klikke Change Workspace, og så vælge hvilken som helst anden model, vi ligesom har adgang til her. Sådan her ser vores backend del ud, hvor det er, I har mulighed for ligesom at redigere de forskellige workspaces, assistenter, tools, racks og themes, som der ligesom skulle være inde på platformen. Vi har mulighed for at tilgå de forskellige workspaces her, og vi har mulighed for at tilgå, hvor mange users, tokens, prompts, der ligesom er blevet brugt. Det her dashboard giver os en idé om, jamen, hvor meget bliver de forskellige værktøjer brugt, og hvor mange mennesker bliver de brugt af, og hvor mange tokens bruger vi på de forskellige opgaver, som vi har. Vi har også mulighed for at gå over i workspaces her, hvor det er, at vi ligesom kan tilgå og redigere de forskellige workspaces, vi har. Det kan eksempelvis være inde i marketing her, hvor det er, at vi gerne vil have, at det er marketing specifikt, der har adgang til det. Så kan jeg gå ned i bunden her og vælge vores routing og vores security groups ved at tage Azure Enter ID'et. Ved at indtaste det her, så kan jeg sikre, at det kun er specifikke medarbejdere, der eksempelvis har adgang til lige præcis det her tools. Heroppe kan vi også vælge de forskellige assistenter, vi gerne vil have, at den arbejder med, og vi kan også give det en description, så folk kan se, hvad for en assistent det er, de har med at gøre her. Under Assistants kan vi redigere og oprette de assistants, som vi gerne vil have til at arbejde inde i de forskellige workspaces. Eksempelvis, hvis vi lige hopper ind på den her, der hedder E-mail Writeren, så har vi lavet en assistent, der hjælper med at skrive e-mails. Op under navn, der kalder vi den som e-mail writer, for ligesom at give den en forklaring til medarbejderen, så de nemt kan finde ud af, hvad for nogle tools er hvad, og en lille description, så ligesom at forklare, hvad den går ud på. Under Assistant Instructions er der, hvor det er, vi programmerer AI'en til at udføre en specifik opgave. Det vil sige, det er her, hvor det er, vi giver den forklaring, eller den opgave, den ligesom skal løse. Og her har vi jo lavet en prompt, der ligesom forklarer, hvordan e-mailsene skal se ud. Hernede under kan vi vælge Rack Tools, og vi kan også vælge de built-in tools, som der følger med, og eksempelvis features, som der eksempelvis skulle være for lige præcis den her assistent. Det der er med racks, det er, at vores racks er jo vores interne filer, vi vælger at uploade til den. Det vil sige, hvis vi vælger en af de her filer, så vil den altså tage udgangspunkt i det alene. Og det er super smart, fordi at hvis nu vi har nogle meget specifikke procedurer, vi gerne vil have den udført, så kan vi lave en rack på den, og bede den om at hente data derfra. Det skiller sig ud fra eksempelvis ChatGPT, som henter sine data på internettet, og fra mange forskellige sources. Og på den måde, så kan du opleve, at AI's de har en højere tendens til at hallucinere, fordi den hiver data fra så mange forskellige punkter. Her der kan vi lige specifikt gå ind og vælge, at vi gerne vil have, at den hiver dataen herfra, og gøre det på en meget specifik måde.
Udover det i vores built-in tools, for at give nogle eksempler, så har vi eksempel Google Search og Webpage Search, som er et tool, der gør, at AI'en har mulighed for at gå ud og søge på Google, men som I kan se, så kan vi slå det fra i tilfælde, hvor det er, vi ikke vil have, at det skal kunne lade sig gøre. Vi kan også give den mulighed for audio recorder, image upload, speech to text, text to speech osv. For at lave de her assistant instructions til assistant, så har vi lavet et tool, som der hjælper os med det. Og det er en standard, der følger med i jeres template. Det er den, der hedder System Prompt Builder, som er den, der hjælper os med at oprette de her assistant templates. Og der kan vi egentlig bare gå ind og beskrive vores idé, og så guider den os til, ligesom, hvordan det er, vi skal få oprettet de her. Under Rags kan vi ændre, hvad for nogle filer og hvad for nogle dokumenter, vi specifikt gerne vil have, AI'en arbejder med. Eksempelvis her kan vi oprette en ny rag, som der enten kan bestå af et dokument, det kan bestå af et website, det kan bestå af et SharePoint-dokument eller et SharePoint-page, hvor det er, vi ligesom går ind specifikt og siger til AI'en, hvor det er, den skal hente sine data fra. Eksempelvis hvis vi kigger her, hvis vi går ind under website page, så kan vi vælge URL'en her, og vi kan sige, hvad den skal crawl, og hvad den skal gøre, og den skal gøre det langsomt eller hurtigt, og hvor dybt er den ligesom skal crawl på de her. Vi kan også gå ind og vælge andre, eksempelvis hvis vi gerne vil have et dokument, som den skal bruge, så kan vi simpelthen bare uploade det her, og ligesom bruge det dokument i den rag, som der vi gerne vil have vores assistent arbejder ud fra. Under vores feedback kan vi se al den feedback, der kommer ind fra alle de brugere, som der bruger vores assistenter og vores workspaces. Det er et super smart tool, og det er en god idé at opfordre deres medarbejdere til at bruge det, fordi det giver os en masse feedback på, hvordan det er, vores tools fungerer, og om der er noget, der måske skal ændres eller justeres. Eksempelvis her kan vi se, at der er blevet lavet en god feedback på den her, om at den her assistent, den har klaret sig godt. Hvis vi nu siger, at der er noget, der skulle have været ændret, så kan vi gå ind helt specifikt og se lige præcis, hvad det er, der er sket i både chatlog og chat-historikken. Det er også vigtigt at understrege, at de her chatlogs, de bliver jo også kun uploadet ind i vores feedback, hvis der brugeren vælger at review den på den ene eller på den anden måde. Hvis det er, at du ikke vælger at review den, så kan du ikke gå direkte ind igennem her og se de forskellige chatlogs. Så skal du ligesom ind fra brugerens side og ligesom se det. Men hvis brugeren vælger at give en thumbs up eller en thumbs down, jeg kan også lige vise, hvordan det ser ud sådan helt praktisk. Det er den her, du har her. Så kommer chatloggen ligesom op, og så kan man indirekte se det inde i feedback, hvad det er, der skal ændres, og hvad der skal justeres, om det har været en god eller en dårlig feedback. Til allersidst så vil jeg gennemgå nogle af de supportmuligheder, der er, hvis det nu er, at I har nogle spørgsmål til det ene eller det andet på platformen. Herude på brugerfladen eller på frontend-delen, der har vi oppe i hjørnet et lille spørgsmålstegn, I kan klikke på, hvis I skulle have nogle spørgsmål til nogle af de mest basale ting. Eksempelvis, hvis I nu har et spørgsmål på, hvad en rag betyder, så kan I stille et spørgsmål her, og så vil den ligesom fungere som en support for jer. Den her, den søger i vores dokumenter og ligesom prøver at finde en forklaring til jer, som I ligesom kan få svar på de sådan mest basale termer, der er rundt omkring. Vi har også en backend, som der ligger her i spørgsmålstegnet, hvor det er, at I ligesom kan få svar på de lidt mere detaljerede, så for eksempel, hvordan laver jeg en ny assistent inde i platformen, hvor den også kommer med en forklaring til her. Hvis I stadig har spørgsmål, så er I jo altid velkommen til at kontakte os, og så skal vi nok selvfølgelig prøve at hjælpe jer, så godt vi nu engang kan. Ellers så vil jeg bare sige tusind tak for at I gad os med.